Og så den ind. Så skrædder man lige benen her på knæet. Armen frem. Og så tilbage og kig inden for navlen. Men det er kun kroppen, der fører bagud. Ja, armen er hen lige ved at fremme. Og tilbage til strække. Nu holder du den der. Men prøv lige at gå igen.